Jesus giver håb. Der er håb til dig, der måske kæmper med depression, stress, lavt selvværd, arbejdsløshed, eller dig, der måske har døden tæt inde på livet. Plakaten bag mig her, den hænger i hele Aarhus, men budskabet er relevant lige meget, hvor du bor. På jesusbloggen.dk er der en række mennesker, der har oplevet at have svære situationer tæt inde på livet. Og de har lavet digte, skrevet blogindlæg og lavet film om det her. Det, de har oplevet, det er ikke en eller anden letkøbt hjælp til selvhjælp, hvor alt bare bliver perfekt. Men de har oplevet håbet ved at holde den hånd, der holder verden, midt i håbløsheden. Det er et håb, som de og som vi i teamet bag Jesusbloggen rigtig gerne vil give videre til dig.